Hej og velkommen til det her webinar om Japan. Jeg hedder Anders, og jeg arbejder som projektleder her hos Victors Farmor. Det vil sige, at jeg er med til at udvikle og med til at håndtere alle de her mange spændende rejser, vi har rundt omkring i verden. Blandt andet til Japan. Og jeg kan godt indrømme, at jeg har glædet mig rigtig, rigtig meget til at komme her i dag og fortælle om Japan. For Japan er et af mine absolutte yndlingslande. Hvorfor det er det? Det kommer vi til at se meget mere til her over den næste times tid. Men inden vi går i gang med det, så er der lige et par tekniske ting og sager, som jeg godt lige vil fortælle om først. Nogle af jer ser måske ude i højre side af skærmen en bjælke, en hvid bjælke, som ligner sådan en, man bruger til at skrive sms'er på en mobiltelefon. Og det er lige præcis det, man kan. I kan bruge den til at skrive beskeder til os. Det kan være spørgsmål til mig, eller det kan være nogle tekniske spørgsmål til min kollega Rune, som også sidder her i dag, hvis I har lidt problemer med lyden eller sådan et eller andet. Så prøv at skrive til os der, så prøver vi så vidt muligt at hjælpe jer. Og spørgsmålene, dem kigger vi på bagefter. Jeg har en præsentation, som vi tager først, og så kigger vi på spørgsmålene bagefter. Og hvis ikke jeg når alle spørgsmålene, så sender vi en mail ud til jer i morgen, hvor jeg lover at svare på alle de spørgsmål, der er kommet ind. I den mail vil der også være et link til YouTube, hvor I kan gå ind og gense det her webinar, eller se nogle af de andre tidligere webinarer, vi har haft. Vi har haft mange webinarer allerede, og de ligger derinde, så I kan se dem. Eller gense noget af det her, hvis I har lyst til det. Kan I ikke se den der hvide boks ude i højre side, så har I måske et ikon, der ligner sådan to talebobler med et spørgsmålstegn i. Hvis I klikker på den, så skulle den der hvide boks gerne komme frem. Og hvis I ikke kan se hverken den hvide boks eller ikoner med spørgsmålstegn på, så lad være at bruge mere tid på det. Det betyder ikke så meget. Så læn jer tilbage og nyd billederne i stedet for. Og hvis I har nogle spørgsmål, så skriv en mail til os på info@victorsfarmor.dk eller ring til os enten efter webinaret i dag eller på et andet tidspunkt. Det er så hyggeligt, når folk ringer. Vi vil meget, meget gerne snakke om rejser, og jeg elsker at snakke om Japan, så ring endelig og stille nogle spørgsmål. En anden ting. Nok så vigtigt, det er, at til allersidst, så trækker vi lod om et gavekort på 500 kroner til Victors farmor. Så hold ved, det tager vi til allersidst. Og skal vi så ikke komme i gang med at kigge lidt på Japan? Nu skal vi se, jeg håber, I kan se min PowerPoint nu. Fantastisk. Nu skal I høre. Japan ligner ingen andre lande overhovedet. Heller ikke Kina, heller ikke Korea eller nogle af de andre lande, der ligger der omkring. Det er helt, helt sin egen. Og jeg kunne forestille mig, at de fleste derude nok har et billede af, hvad Japan er for en størrelse. For nogen vil det nok have noget med neonlys. Eller noget med masser af mennesker. Der er en del mennesker i Japan. Der er også noget med teknologi. Japan er rigtig, rigtig langt fremme på mange punkter. Det her er en robot, som står og byder velkommen til en butik inde i Tokyo. Og man ser teknologi, og man ser alverdens små elektroniske dimser overalt i Japan. Så det er en stor del af det. Men der er selvfølgelig også en anden side til Japan. En mere traditionel side. Med flotte templer og smukke haver, som kommer i mange, mange forskellige afskygninger. Der er også hele historien om samuraier, som også er rigtig, rigtig spændende. Og kvinder i kimonoer. Det ser man rent faktisk i særdeleshed i Kyoto. Og i særdeleshed, når de er ude og kigge på templer og kigge på haver eller til festival. Men også i Tokyo. De her billeder her, det er taget i Tokyo. Så det er bestemt heller ikke ualmindeligt der. Der er hele popkulturen og hele ungdomskulturen, som også er rigtig, rigtig spændende. Og meget, meget anderledes end noget, man finder andre steder. Og der er selvfølgelig også traditionelt håndværk. Det her, det er broderet på ryggen af en kimono. Med de her flotte, flotte træner. Der er en fantastisk håndværkstradition derovre. Den er man virkelig god til at holde i hævd. Men det er jo ikke kun kultur. Og det er jo ikke kun store byer. Selvom de fylder meget i Japan. Og det er nok af det, som rigtig mange forbinder med Japan. Men når man kommer ud af store byerne. Jamen så er man faktisk ret hurtigt ude i noget vild natur. Der er fantastisk natur i Japan. Og størstedelen af Japan er faktisk vild natur. Selv hovedøen, hvor Tokyo, Kyoto, Osaka og alle de andre store byer ligger. Lige snart man kommer ud af storbyen, jamen så er man ude i den vilde natur. Og det er altså også en rigtig, rigtig stor oplevelse ved det at rejse i Japan. Så er der jo maden. Og æstetikken. De har et eller andet med æstetik. Det er de altså virkelig, virkelig gode til. Og hvis der nu er nogen derude, der sidder og tænker,
det der rå fisk der, det er måske ikke lige mig. Sushi fylder jo selvfølgelig meget derover, og også sashimi, som vi ser her, som er en anden måde at servere rå fisk på. Så skal man altså ikke være bekymret. Der er rigtig, rigtig meget mere til det japanske køkken end sushi, og man kan sagtens rejse i Japan uden at have nogen som helst, uden overhovedet at spise sushi, hvis ikke man har lyst til det. Faktisk vil jeg næsten sige, at den mest udbredte spise i Japan, det er faktisk ikke sushi, i forhold til hvad man måske nok skulle tro. Den mest udbredte spise, det er nok i bund og grund, at ris er populært, men ellers nudler. Altså Tokyo alene har omkring 21.000 nudelrestauranter. Og de er faktisk så vilde med nudler i Japan, at der findes nudelforlystelsesparker. Og i år 2000, der blev der lavet en stor internetundersøgelse i Japan, hvor man spurgte japanerne om, hvad de synes var den største og vigtigste japanske opfindelse i hele det 20. århundrede. Og det var ikke hverken kameraer eller biler eller nogen som helst anden teknologisk ting og sager. Det var de der små pakker med instant noodles, de der nudler, man bare putter kogende vand over, og så er de klar på et minut. Det var det, der kom ind til nummer et. Det var det, japanerne mente var den vigtigste opfindelse i det 20. århundrede. Nummer to, det var karaoke. Og så er prioriteterne ligesom sat på plads. Den første astronaut, den første japanske astronaut skulle ud i rummet, der specialudviklede man faktisk nogle instant nudler, som han kunne have med ud i rummet, som han kunne tilberede i vægtløs tilstand. Så vigtige er nudler derovre. Men det japanske køkken er utrolig varieret, og der er rigtig, rigtig meget til mere til det end både rå fisk og nudler. Man spiser virkelig, virkelig godt i Japan, og man spiser også virkelig godt til forbavsende få penge faktisk. Niveauet er tårnhøjt. Så I kan roligt glæde jer til at smage det japanske køkken. Også selvom I måske ikke er så meget til hverken nudler eller rå fisk. Selvfølgelig japanerne. De er også en rigtig, rigtig stor del af oplevelsen. Og de fleste japanere, man møder derovre, de lever jo et meget moderne liv, i særdeleshed i store byerne. Men man skal altså ikke skrabe ret meget i overfladen for at opdage, at der er altså nogle rigtig, rigtig dybe traditionelle rødder i Japan. For Japan formår på en eller anden fantastisk måde at være både supermoderne og utrolig traditionel på samme tid. Og det kan være forretningsmand i vestlig jakkesæt, som lige stopper i et Shinto-tempel på vej på arbejde for at bede til ånderne. Eller det kan være kvinder, der tager kimono på, fordi de skal ud og kigge på kirsebærblomster. Man ser det over det hele, når man begynder at kigge efter det. Og nogle gange kan det dukke op nogle underlige og uventede steder. I kan godt lige klare en lille historie her, tror jeg. Kan ikke det? Jeg har nemlig en rigtig god historie, som på mange måder viser det her. Et sted, hvor man overhovedet ikke havde forventet at opleve det traditionelle Japan. Prøv at forestille jer en morgen på Kyotos store banegård. Det er en kæmpe stor glasbygning i 10 etager. Man kan næsten ikke forestille sig en bygning i Kyoto, som mere repræsenterer det moderne Japan. Det er morgen, det er myldretidstrafik, der er tusindvis af mennesker, som på forunderlig vis glider ind og ud mellem hinanden. Det er fantastisk at se, det er helt ubesværet, hvordan så mange mennesker kan flytte sig ind og ud mellem hinanden, uden at det går galt. Den her morgen, der sker der noget. Der er en mand, en ældre herre, som er på vej igennem banegården. Han har vestligt tøj på, han pressefolder i bukserne og en fin tweedjakke, og han er helt tydeligt vant til at gå der. Han glider ind og ud mellem folk, fuldstændig ligesom alle de andre gør, indtil han kommer hen til en rulletrappe. Så træder han ud på rulletrappen, snubler over sin egen ben og ruller hele vejen ned ad rulletrappen og falder med et ordentligt plask nede for foden af rulletrappen. Hvad sker der så? Havde det været over på de her brede grader, så ville man måske nok skynde sig op og skynde sig væk, fordi det var lidt pinligt. Eller man ville måske begynde at kigge sig omkring for at se, om der var et eller andet, man kunne skyde skylden på. Måske var der nogen, der havde stillet et eller andet på troppen af trappen, eller måske var der vådt, fordi der var nogen, der havde vasket gulv, eller sådan et eller andet, som man kunne undgå skylden. Men det gør han ikke. Han rejser sig op og børster sådan lige stødet af knæene der. Og så begynder han at gå rundt og sige undskyld til de folk, der er rundt om ham. Og det kan virke som en meget underlig ting at gøre, for det er jo ham, der er faldet, det er ham, der har slået sig. Hvorfor skal han gå rundt og sige undskyld? Men det skal han, fordi i Japan, der må man ikke være til gene for andre. Det må for alt i verden, man må ikke gøre noget, som der gør, at det bliver akavet for dem, der er omkring en. Alle skal bidrage til at få det hele til at fungere, og det har han ikke gjort den her morgen med sit lille optrin. Der har han forstyrret hele systemet.
og det er derfor, han skal undskylde. Og det er nogle dybe traditionelle rødder, som ligger til grund for den her opførsel her. Og den ser man altså stadig selv på den topmoderne banegård i Kyoto. Det skal siges, at Japan er inde i en ret stor forvandling i øjeblikket. Især den unge generation har et helt andet syn på japansk kultur. Og jeg vil næsten skyde på, at Japan om 10-15 år vil være et meget anderledes land, end det man oplever i dag. Men det traditionelle japanske kultur ligger stadigvæk til som rod for rigtig, rigtig mange japanere i Japan og betyder stadig utrolig meget, også for den unge befolkning. Så i mine øjne er det faktisk det her samspil mellem det traditionelle og det moderne Japan, som gør Japan så spændende. Fordi det ser man ikke på samme måde nogen andre steder, jeg har været i Asien. Der er selvfølgelig også plads til nye moderne input. Er nogen, der kan huske de her, kan du finde Holger-bøger? Japanerne elsker at klæde sig ud. De elsker det. Det her det er en løbegruppe, der er på vej op til Mount Fuji. De er vilde med sådan noget her. Og ja, den japanske popkultur, den fylder også rigtig meget, især i Tokyo, når man går rundt derinde. Så Japan er rigtig mange forskellige ting. Topmoderne storbyer, gamle templer, spændende kultur, flot natur osv. Hvordan tager man alt det og putter ned i én rejse? Det har vi lavet to meget, meget, meget forskellige bud på. Og den første, det er den her store Japan-rejse, som er sådan den store, klassiske rejse med et par små afstikker til nogle mindre kendte steder, som er et rigtig, rigtig godt bud for folk, der tager til Japan for første gang og gerne vil opleve alle de her klassikere og lidt mere. Man starter i Tokyo, som er en kæmpe, kæmpe by. Hvis man tager midtbyen af Tokyo, så bor der omkring lidt over 13 millioner mennesker. Men begynder man at regne forsteder og nogle af de andre byer rundt om, som den er vokset sammen med, ja, men så ryger vi altså ret hurtigt op på omkring 38 millioner indbyggere. Og de bor rigtig, rigtig tæt. Hvis man tager befolkningstætheden i Tokyo og ganger op med Danmarks areal, altså hvis vi boede lige så tæt, som de gør i Tokyo, hvor mange mennesker tror jeg så, der vil bo i Danmark? Hvis vi havde den samme befolkningstæthed, som de har i det centrale Tokyo. Det er mange. Lige omkring 265 millioner mennesker. Så det siger lidt om, hvor tæt de bor derovre. Og i Tokyo, der oplever man selvfølgelig det moderne Japan for absolut fuld udblæsning. Og det er både med hensyn til masser af mennesker i gaderne og popkultur osv. Neonskilte og alt det her, det oplever man i Tokyo. Men Tokyo har også en anden side. Der er også rigtig, rigtig fine templer, som det her det er et af de vigtigste buddhistiske templer i byen, som man selvfølgelig også besøger. Man besøger også et Shinto-tempel, som er et rigtig populært sted at blive gift. Det her det er faktisk et bryllupsoptog, der er på vej, og det ser man ret tit op ved det her Shinto-tempel. Kejserens palads kan man ikke få lov at komme ind og se, men man kan få lov til at stå ved voldgraven og så kigge lidt udenfor, og så se, om man kan få øje på dem derinde. Jeg har en enkelt gang set kejsersønnen komme forbi, men ellers så er det her så tæt på, man kommer. Kejserfamilien i Japan lever en meget tilbagetrukken og meget privat tilværelse, så det er ikke nogen, man kommer tæt på samme måde, som man gør med det danske kongehus, men de er stadig utrolig populære derovre. Det er de. Og sådan en lidt sjov oplevelse, som vi også gør i Tokyo, det er, at vi tager ud og møder nogle sumobrydere. Vi tager ud et sted, hvor de træner de her sumobrydere, og vi får en præsentation af, hvordan de træner, og vi snakker med nogle af de her sumobrydere, og vi spiser faktisk frokost derude på deres træningsanlæg. Og det er selvfølgelig rigtig sumobrydermad, så vi kan se, hvordan det er, de kan få opbygget den der imponerende fysik, som de har. Og det er faktisk en rigtig, rigtig sjov oplevelse. Og noget, man ikke normalt sådan bare lige får lov til at komme ind og se. Og så skal vi køre i metro. Det er jo også en stor del af hverdagen i Japan. Omkring 8,7 millioner mennesker kører med metroen i Tokyo hver eneste dag. Og hvis man begynder at tage S-togene med, der kører ind til byen fra de omkringliggende områder, jamen så er vi oppe i 30-40 millioner mennesker hver eneste dag. Den travleste station i verden ligger faktisk i Tokyo. Det er ikke Tokyos hovedbanegård, det er en, der hedder Shinjuku. Der er omkring 3,6 millioner passagerer om dagen, der står af på tog på den ene station alene. Det er helt vildt. Og når man nu kigger på det her
net her, så ser det jo fuldstændig umuligt ud at finde ud af. Men det er det faktisk ikke. Det er slet ikke så slemt. Og de kører til tiden. Så det er klart den nemmeste måde at komme rundt på. Så Tokyo, fantastisk sted at opleve det moderne Japan for fuld udblæsning. Og så er det jo noget helt andet, der venter os, når vi kommer ud af byen. Det første tur, vi tager ud af byen, der tager vi ud til et sted, der hedder Nikko, hvor vi besøger et mausoleum for en af de vigtigste historiske personer i Japans historie, en fyr, der hedder Tokugawa Ieyasu, som samler landet tilbage i år 1600 og bliver shogun. Er nogen af jer, der kan huske den der tv-serie med Richard Chamberlain fra starten af 80'erne, hvor han kommer derover som sømand og bliver gode venner med en shogun derover. Det er Tokugawa Ieyasu, den handler om. Der er visse sådan kunstneriske friheder sådan i historiefortællingen der, men sådan i store træk, så følger den meget godt historien. Og det er altså ham. Det er ham shogunen, som ligger begravet herude. Og han vender fuldstændig op og ned på Japans historie. Men det er en god historie, som I får, når I er derude. Og fordi han er den her vigtige mand, som han er i Japans historie her, så har han jo selvfølgelig fået et fantastisk mausoleum, som ligger rigtig, rigtig smukt ude i en skov. Det er faktisk også en stor oplevelse at gå rundt ude i skoven, og så ligger der de her smukke, smukke udskårne træbygninger. Det er en rigtig god udflugt, og der får man den første smag af, hvordan Japan ser ud, når man kommer ud af storbyen. Men vi skal selvfølgelig mere ud af storbyen, og efter Tokyo og Nikko, så tager vi ud til Fuji. Og det er altså også bare et rigtig, rigtig smukt område. Fuji er den store vulkan, man kan se i baggrunden. Den er 3.776 meter høj, og japanerne er vilde med at bestige den. Men der er et ordsprog i Japan, der siger, at alle skal bestige Mount Fuji mindst én gang i livet, men kun en tåbe gør det mere end én gang. Så i sommersæsonen, når man kan bestige den, jamen, så er der en ren folkevandring op til toppen. Det er, alle kan være med. Den ældste, jeg har hørt om, som har bestiget Mount Fuji, han var 105 år gammel. Det er godt gået. Men næsten lige så imponerende er, at der er en anden fyr derude, som er, han er jo oppe i 80'erne i dag. Han har bestiget det næsten 2.000 gange. Der var faktisk nogle dage, hvor han bestiger det 2 gange. Og han er stadigvæk i gang. Han bestiger det stadigvæk over 2.000 gange. Og når man nu husker på det der ordsprog der med, at alle bør bestige Fuji mindst én gang i livet, men kun en tåbe gør det mere end én gang, jamen så er han kærligt, men officielt udråbt som Japans største tåbe. Det tager han jo ikke så tungt. Men han bestiger det stadigvæk. Helst en gang om dagen. Det er helt fantastisk. Vi skal ikke op og bestige bjerget. Det skal vi ikke. Vi ser det fra afstand. Vi står til søs på sådan et sørøverskib som det der. Og sejler ud på søen her. Og det er en virkelig, virkelig flot sejltur. Både udsigten op mod Fuji, men også søen i sig selv. Og vi tager også en svævebane op på bjergryggen, hvor vi har et om muligt endnu bedre udsyn op mod Fuji. Og også et meget, meget flot område med vulkansk aktivitet, hvor man kan se, at der kommer røg op af jorden, og det bobler mudder på øler osv., og så har man den her udsigt op mod Fuji. Meget, meget flot område. Fra Fuji fortsætter vi op til dybere ind i bjergene, til en lille by, der hedder Takayama, som er en rigtig, rigtig hyggelig by. Det var en provinsby, helt tilbage fra middelalderen, og midtbyen er utrolig velbevaret med adskillige gader, fuldstændig intakte med gamle træhuse og små værksteder. Den har en stærk tradition for træskærearbejde. Det var især det, man levede af op gennem historien. Træskærearbejde og sake, den her japanske brændevin. Og det laver man altså stadig i stor stil. Hvis I kigger på det her billede her, så kan I se, at på begge sider af gaden her, der er der en bygning, hvor der hænger sådan en stor bold op over døren. Og den er lavet af cedertræ, den her bold, og det viser, at det er et sakkebryggeri, der ligger derinde. Der er stadig forskellige sakkebryggerier. Det meste sakke bliver produceret uden for byen, men man kan stadigvæk komme ind på sådan nogle steder som her og se, hvordan de laver det, og smage det også, selvfølgelig. Men det er en virkelig, virkelig hyggelig by at gå rundt i. Og vi har 2 nætter i byen, så der er god tid til at nyde den her stemning. Vi skal også ind og se der er en meget fin historisk administrationsbygning tilbage fra Shogun-perioden. Faktisk den eneste tilbageværende af sin art i Japan. Den ligger også i Takayama, den skal vi også ind og se. Og så skal vi høre lidt om en meget speciel festival, som de fejrer i Takayama. Festivalen, den kommer vi ikke til at opleve desværre, men man kommer til at se nogle af de ting, som de bruger til den her festival. Der trækker de sådan nogle store dekorerede vogne igennem gaderne, og man kan komme ind og se et par af de her vogne, og selvom festivalen den ikke er i gang. Så det skal vi også.
Og så skal vi faktisk endnu længere ud på landet, helt ud til de helt bitte små landsbyer. Og der er man jo altså derude, hvor husene de har stråtag. Og prøv at lægge mærke til de her meget, meget stejle tagrygge, de har de her huse her. Det er fordi, at i det her område, der falder der ufattelig meget sne om vinteren. Og det er simpelthen for, at sneen den bedre kan kure ned, så tagene de kan klare vægten af al den her sne. Om sommeren er det rigtig fint herude, men om vinteren der er det altså svært fremkommeligt herude. Der er virkelig, virkelig meget sne heroppe på de her kanter her. Så når man er herude, så føler man altså rigtig, rigtig langt væk fra storbylivet i Tokyo. Vi fortsætter fra Takayama op til en by, der hedder Kanazawa, som også er en rigtig, rigtig hyggelig by, en lidt større by med en meget, meget fin have, som vi også skal ind og se. Og det er også et meget, meget fint historisk kvarter, som vi også går rundt i. Der har vi en enkelt overnatning, inden vi fortsætter til Kyoto. Og så skal vi ud og køre med tog. Og det skal selvfølgelig være med de her Shinkansen-tog. Og det er også en stor oplevelse, når man er i Japan. En ting er, at de kører hurtigt. De kører med knap 300 km i timen. Men det mest imponerende ved Shinkansen-togene, det er måske ikke så meget, hvor hurtigt de kører. Det er mest, hvor præcis de kører. For det er virkelig et stilstudie i japansk effektivitet. Hvis der står på din billet, at toget det kører kl. 11.57, jamen så kører det 11.57. Ikke 11.56 eller 11.58, for der kører nogle andre tog. Det kører 11.57, det kan du være sikker på. Og på din billet, der står også, hvor på stationen du skal stå. Og hvis du står lige præcis der, hvor du skal, jamen så kan du være sikker på, at den dør, du skal gå ind af for at komme ind til dit sæde, den åbner lige foran dig. Ikke en halv meter til den ene side, ikke en halv meter til den anden side, den åbner lige foran dig. Og det gør den, fordi at det højner effektiviteten. Fordi togene de holder ikke ret lang tid på stationerne, de skal hurtigt videre. Så derfor så er det vigtigt, at man står det rigtige sted, så man kommer ind det rigtige sted. Og på den måde så kan de faktisk nøjes med at holde 30 sekunder på nogle af de små stationer. Det er så altså nok til, at alle folk kan komme ind og ud, så længe at alle gør, som de skal. Og der har vi ham der fyren der på Kyoto station igen. Så længe alle gør, som de skal, så kan det sagtens lade sig gøre. Så virker systemet. Faktisk så er det sådan, at hvis du stik mod forventning skulle være mere end 5 minutter forsinket med dit tog, så får du en seddel med fra togføreren, som du kan vise i skolen eller på dit arbejde, så du kan bevise, hvorfor det er, du kommer for sent. For der er ingen, der vil tro på det, hvis du kommer og siger, at toget er forsinket, fordi det er det ikke. Men du får faktisk en seddel med derfra. Og så sker det jo alligevel en gang imellem. Det er der ikke, måske. Og der var en situation her for 3 år siden med et tog, som ikke kørt galt. Shinkansen, til trods for, at man har kørt med det i over 50 år, har faktisk aldrig haft en dødsulykke. Der er aldrig et tog, der kører galt, hvordan er nogle passagerer, der er døde, så det er utroligt sikkert at køre med det også. I over 50 år, det er altså meget imponerende. Og der kører mange af dem, og de kører på lange afstande, og de kører tæt, og de kører hele tiden. Men der skete noget andet. Der skete simpelthen det, at der var et tog, der skulle køre fra Tokyo til en station lidt uden for Tokyo. Og det kørte, hold nu fast, 20 sekunder for tidligt. Det var en kæmpe skandale. Og direktøren for det her togselskab var ude i fjernsynet og undskyld offentligt for alle de gener, det må have givet til folk, som var kommet til tiden og havde forventet, at de ville kunne komme med det tog, præcis ligesom de plejer 20 sekunder senere, og nu havde misset det, fordi det var kørt 20 sekunder for tidligt. Og som han sagde, der gik jo hele 4 minutter, før det næste tog kørte på den samme strækning. Den slags ting, det sker ikke ret tit i Japan, og det kan man godt grine lidt af den der effektivitet. Men det siger rigtig, rigtig meget om det japanske samfund. Og der er virkelig mange ting i Japan, der fungerer utrolig godt. Netop fordi de har den her holdning til, at alle gør deres bedste for at få det hele til at fungere hele tiden. Der er også nogle bagsider af medaljen. Det er der helt sikkert. De har også nogle problemer, de kæmper med. Det snakker vi mere om, når vi kommer derover. Men der er bestemt også nogle ting, man kan lære af det. Det er der ingen tvivl om. Og det er en oplevelse også at opleve det, når man er derovre. Det er det virkelig. Nå, vi skulle til Kyoto. Og Kyoto er en fabelagtig by. Kejserby i 1100 år. Og fantastisk velbevaret. Bymidten derinde er moderne, men rundt om bymidten ligger der rigtig, rigtig mange kvarterer med masser af sådan nogle fine gamle gader og træhuse og små tehuse. Og jeg kan se her et par Maikoer, det er geisha-lærlinge, dem her, som er på vej herned.
igennem den her gade her. Masser af fine gamle templer og smukke haver osv. Man siger, at der er omkring 2.000 helligdomme i Kyoto. Så det er altså nok at gå i gang med. Og næsten alle helligdomme har også en have. Så der er rigtig mange haver at gå i gang med også. Og der ligger der til et par paladser og så videre, så er det en by, man aldrig nogensinde bliver færdig med. Det gyldne tempel her er et af højdepunkterne, men der er virkelig, virkelig mange. Her ser man også de her zen-templer, som jeg tror også mange af jer måske nok har set fra Japan, med de her flotte revne bede. Men det er altså kun én stilart, og zen-buddhisme er kun én buddhistisk sekt ud af mange. Det er ikke engang den største i Japan. Det er den mest berømte, men det er ikke den største i Japan. Men dem ser man selvfølgelig også, når man er derovre. Det her det er et tempel, der hedder Nanzen-ji, som vi kommer ind og ser. Og det er et af de største, et af de vigtigste zen-templer i Kyoto, men langt fra det eneste. Der er mange andre også. Og så skal der selvfølgelig også være tid til bare at gå rundt i de her gamle gader og nyde stemningen. Det er en vidunderlig by. En rigtig god gåtur, som vi også går, det er den, der hedder Filosofiens Sti. Det er en lille sti, der snor så langt på den her kanal. Det er cirka 1,2 kilometer. Men I kan næsten fornemme, hvordan de her kirsebærtræer, de sådan hænger helt ind over stien. Og når der er kirsebærblomster i foråret, jeg skal nok komme tilbage til, hvornår det er, eller efterårsfarverne er også rigtig flotte, jamen der er det simpelthen en sand folkevandring deroppe og nedad. Det er rigtig, rigtig hyggeligt. Og der er små boder, der sælger forskellige snacks, og japanerne tager pænt tøj på og går dernedad og sådan noget. Det er rigtig, rigtig hyggeligt. Og så ligger der meget, meget fine templer dernede af også. Nanzen-ji, Zen-templet, vi lige så billeder fra, det ligger helt nede i den modsatte ende af stien her. Så Kyoto har man selvfølgelig et par dage, og får en fornemmelse af, hvad det er for et fantastisk sted, inden vi fortsætter til Hiroshima, eller Hiroshima, som de fleste nok forbinder med 2. verdenskrig og atombomben. Og det fylder det også rigtig, rigtig meget dernede. I dag der er Hiroshima det er en moderne storby, der er fuldstændig genopbygget, og det buller bare derude, der bor et par millioner mennesker i den. Så det er en typisk moderne storby. Men inde midt i byen, der har man bevaret et stort parkområde, som ligger lige under der, hvor atombomben sprang. Jeg ved ikke, om I kan se, der er sådan en ruinbygning cirka midt i billedet her. Bomben sprang nogenlunde over den bygning. Men hele det her område herinde er bevaret som et mindesmærke, og der er både nogle gamle bygninger, men også forskellige andre ting og sager at se derinde, hvor man selvfølgelig hører historien om den her dag, der ændrede både krigens gang, men også ændrede Japan for evigt. Men det er ikke kun krig, Hiroshima. Det er det ikke. Fordi lige uden for byen, der kan man sejle over til en hellig ø, der hedder Miyajima, som er et fantastisk sted. Og der er den her træport, som nogle af jer måske har set billeder af, en cementikbillede af fra Japan, der står ude i vandet. Og grunden til, at den står ude i vandet, det er ikke den eneste port, der står ude i vandet i Japan. Der er mange andre porte. Man ser også en ude ved Fuji, når vi er ude at sejle. Der står også en port ude i vandet derude. Men ideen er, med de her porte, det er at vise overgangen fra den almindelige verden og så ind til den hellige verden. Og normalt så går man igennem sådan en port. Men den her ø her, tilbage i tiden, var så hellig, at almindelige mennesker kunne ikke få lov til at komme i land der. Det var kun præster, altså shinto-præstinder og shinto-præster, der måtte komme i land derovre. Kejseren måtte nok også, men ellers almindelige mennesker, de kunne ikke få lov. Men den der orange bygning, I kan se i baggrunden, når det er højvande, så står den på pæle ude i vandet. Så almindelige mennesker kunne få lov til at sejle over til øen, komme i land på det her tempel, som står ude i vandet på pæle, og så kunne de sejle tilbage igen. Så for at vise overgangen fra den almindelige verden og til den hellige verden her, jamen så sejlede man igennem den her port for at komme over til det her tempel. I dag må man godt komme i land, og det gør vi selvfølgelig og kigger os omkring. Det er et rigtig, rigtig fint sted derovre. På vej tilbage mod lufthavnen, gør vi lige endnu et stop ved Himeji, som er den største, flotteste og klart mest interessante af de originale borge, der er tilbage i Japan. Der er rigtig, rigtig mange borge rundt omkring i Japan tilbage fra samurai-tiden, men mange af dem er rekonstruktioner. De er blevet bombet under 2. verdenskrig eller gået i stykker i nogle af de mange andre krige, der har været derovre. Så rigtig mange af dem er moderne rekonstruktioner, men ikke Himeji og en håndfuld andre borge. Det er de originale borge tilbage fra dengang samuraierne brugte kæppet med sværd over. Og det her det er den største af dem.
og den er lige blevet renoveret. De har brugt adskillige år på at gøre den i stand, så den står bare så flot lige i øjeblikket, og det er en fantastisk oplevelse at se den. I har sikkert set den som baggrund i film og så videre. Den bliver tit brugt og bliver også kaldt for den hvide trane, fordi at den er så at den er hvid selvfølgelig, men også fordi den er så elegant. Altså hvis man sammenligner med borge i Europa fra middelalderen, så det her det er jo et meget meget elegant bygningsværk, men det skal man jo ikke lade sig snyde af. Det her det er militær arkitektur, og den er fyldt med finurlige små detaljer, der gjorde at man bedre kunne forsvare den. Men det er nemmere at se, når man kommer derud. Fra Himeji, så tager vi tilbage til lufthavnen i Osaka og flyver hjem derfra. Så det er egentlig den første af de to bud, vi har på, hvordan man ligesom prøver at få samlet, hvad er Japan i en rejse. Og jeg vil sige, den her tur her, det er 14 dage. Den er super for alle, der vil til Japan første gang og gerne vil se nogle af de her højdepunkter. Der er både Kyoto, der er Tokyo, der er Fuji, der er Hiroshima osv. Men så er der altså også nogle af de her lidt anderledes specielle steder som Takayama, Kanazawa og også nogle af de oplevelser, vi har rundt omkring, for eksempel sumobryderne i Tokyo. Så man kommer også lidt uden for sådan de gængse ruter og ser noget, som alle de andre ikke ser. Så det er et godt bud. Jeg har selv været rejseleder i Japan en del gange. Og hvis der er én sætning, jeg har hørt rigtig, rigtig mange gange, når vi stod i lufthavnen og var på vej hjemad, så var det, at gid vi havde nu haft noget mere tid i Kyoto. Jeg vil gerne have haft noget mere tid i Kyoto. Det har jeg hørt rigtig, rigtig mange gange. Og jeg kan kun være enig. Kyoto er en fabelagtig by. Jeg har tilbragt flere måneder i byen, og jeg har kun skrabet overfladen. Der er så meget at se. Det er en fantastisk by. Og så var det en dag, vi sad hen og tænkte, hvorfor laver vi ikke en tur så, hvor man har noget mere tid i Kyoto? Og det har vi gjort. Og det er en spritny tur, som faktisk lige er kommet på hjemmesiden. Den hedder Kyoto og Japans kulturelle hjerte. Og her fokuserer vi altså på området, på Kyoto, men også området omkring Kyoto, for området lige syd for Kyoto er særdeles rig på traditionel japansk kultur. Det er et fantastisk, fantastisk område. Så vi kommer ikke op til Tokyo, vi kommer ikke ned til Hiroshima, men vi fokuserer på det her område, men det er altså også rigeligt til en tur. Så man flyver til Osaka, og så kører man op til Kyoto. Og så efter den her flyvetur herover, så skal man ud og strække benene. Og det kunne man for eksempel gøre her. Vi går en tur i bambusskoven. Og vi går faktisk hele vejen igennem bambusskoven. Og så om på den anden side, der ligger nemlig en helt fantastisk lille have, som tidligere var ejet af en japansk filmstjerne. Det var tilbage dengang, man lavede stumfilm, og han lavede rigtig, rigtig mange samurai-film. Og han blev så fascineret af hele det her samurai-univers, så han fik bygget en villa i klassisk samurai-stil, og fik lavet sådan en klassisk japansk have rundt om. Den ligger på en bjergside med udsigt ud over Kyoto. Han er død for længe siden. Men haven er åben for offentligheden i dag. Huset kan man ikke komme ind i, men haven er åben for offentligheden. Så vi går derop, går en tur rundt i hans have, nyder udsigten ud over Kyoto, og så sidder vi og drikker en kop grøn te og binder os til, at nu er vi altså ankommet til Japan. Det er en rigtig, rigtig god måde at starte på. Men altså har vi en del dage i Kyoto til at starte med, og der ser vi selvfølgelig en række fantastiske templer. Den store port herind til Jion Inn. Vi går ikke ind og ser lige præcis det her tempel her, fordi det er under restaurering i øjeblikket, så der er stillaser over det hele. Men porten her er den største træport i Japan, og den skal vi selvfølgelig se. Den er der ikke stillaser for. Den er rigtig flot. Vi skal også ned og se det her. Det er et af de mere specielle templer i Kyoto. Det er et tempel for en gudinde, der hedder Inari. Og Inari var tidligere gud inden for rigsdyrkning i Japan. Så hvis man var rigsbonde, så var det hende, man offrede til. Men man dyrker stadigvæk ris i Japan, men de fleste er ikke involveret i rigsdyrkning mere. Så Inari er ligesom blevet udviklet til at være gud inden for forretningslivet i stedet for. Altså for det at tjene penge. Så hvis man gerne vil have et ordentligt årsregnskab, så er det Inari, man skal ofre til. Og en god måde at gøre det på, det er ved at donere sådan en port, som de her orange porte, I ser her, til templet. Man kan endda få skrevet firmaets navn på. I kan se, der er nogle skrifttegn på nogle af dem. Der står, hvilke firma, eller privatperson kan det også være, men det er typisk firmaer, som har doneret den her port. Og det er der altså rigtig, rigtig mange firmaer, der gerne vil. Der er omkring
2.500 af de her porte, der står tæt sammen på den her måde. Og tilsammen så danner de en over 4 km lang korridor, der snor sig hele vejen op til toppen af et bjerg. Der er ikke noget til at hente for, I kan også donere en port, hvis I har lyst til det. Så en port, der den koster ca. 55.000 kroner at donere. Så hvis der er nogen, der har lyst til det, så kan I få skrevet jeres navn på. Det kan man sagtens. Vi går en tur her. Vi går ikke hele vejen op til toppen af bjerget. Jeg har faktisk aldrig været hele vejen op til toppen af bjerget. Men vi går en tur, og vi går lidt længere, end de fleste gør. For der er rigtig mange mennesker på de første par hundrede meter. Men lige så snart man kommer 300-400 meter hen, jamen så begynder det altså hurtigt at tynde ud i folk. Og så får man meget bedre fornemmelsen af, hvor et fantastisk sted det er. Så vi går en lidt længere tur herude, end de fleste gør. Men vi skal ikke helt op på toppen. Det skal vi ikke. Men fordi vi har så god tid i Kyoto, så ser vi også et par af de mindre besøgte templer. Det her det er et af mine personlige favoritter. Det er noget, der hedder Shorin-in. Det ligger lige ind midt i den gamle bydel, men af en eller anden uforklarlig årsag, så går næsten alle bare forbi det. Og det er en bygning, blev egentlig skabt som privat villa til en højtstående munk, eller leder af en af de buddhistiske sekter, tilbage i 1400-tallet. Og da han døde, så blev det lavet om til et tempel. Og her kan vi simpelthen komme indenfor og gå rundt i hans hus. Vi kan sidde på hans gamle terrasse her på verandaen og kigge ud over den her fantastiske have. Der er nogle meget, meget smukke vægmalerier, som bliver anset som nationalskat i Japan herinde. Dem ser vi selvfølgelig også. Men her får vi virkelig fornemmelsen af, hvordan sådan et rigtig smukt, originalt gammelt japansk hus det ser ud. Med tatami-måtter, de her sivmåtter på gulvet. Og ja, sidde og nyde den smukke udsigt her ud over haven. Vi besøger også et andet af de ret oversete templer, synes jeg, i byen, noget der hedder Kinin-in, som ligger ikke så langt derfra, som er et rigtig klassisk zen-tempel, et af de største og et af de ældste zen-templer i Kyoto. Og igen med de her meget, meget flotte, revne bede her. Det er ikke templer det hele. Selvfølgelig er det ikke det. Vi besøger også madmarkedet i Kyoto, som er en rigtig, rigtig sjov oplevelse. Altså der ser man virkelig alle de her mystiske, finurlige ingredienser, som bliver brugt i det japanske køkken. Det er virkelig, virkelig sjovt at se. Og det er alt lige fra bambusskud til friske fisk, der bliver solgt her. Og så er der selvfølgelig tid til at gå rundt i de små gader, både om dagen, men også om aftenen. Fordi Kyoto er måske nok aller smukkest om aftenen. Altså når papirslamperne bliver tændt, og der er lys i de små restauranter, og folk går rundt ud på gaden, der er folkeliv til langt ud på aftenen i gaderne her, især over i den gamle bydel. Det er virkelig, virkelig hyggeligt sted at være, og det skal der selvfølgelig også være tid til. Det er en af de helt store fornøjelser ved at være i Kyoto, det er at gå rundt om aftenen. Og måske, hvis man er heldig, jamen så kan det være, at vi støder ind i et par stykker af dem her. Geisha. Det er en mystisk, forunderlig, lukket verden, geishaerne har, og man kan ikke forvente at få andet end bare et glimt af den. Men de holder stadigvæk til i det gamle Kyoto, hvor de serverer på tehuse og på fine restauranter bag lukkede døre. Og hvis vi er heldige, så ser vi dem, når de er på vej fra aftale til aftale. For omkring 100 år siden, der var der lige knap 100.000 geishaer i Gion, som det hedder, kvarteret, hvor de primært holder til i Kyoto. Det er der langt fra mere. Nu er der omkring 1.000 tilbage. Men det er ikke en kultur, der er ved at uddø. Faktisk er der en del nye unge geisha, eller maikoer hedder de lærlingerne, som er på vej. Der er geisha-skoler i Kyoto. Vi tager ind og ser en af dem. Vi kan ikke komme ind og se undervisningen. Det kan vi ikke, men vi går derhen forbi og ser det. Og hører om forskellen på, hvordan de blev uddannet tidligere, og så hvordan de blev uddannet i dag. Det foregår lidt anderledes i dag, og de fleste har også et moderne liv. De bor med mobiltelefoner, de bor i deres egen lejlighed osv. Men der er virkelig mange penge at tjene som geisha. De er utrolig velansete. De er ikke prostituerede, som nogen tror overhovedet ikke. De bliver anset som kunstnere, popstjerner, nærmest nogle af dem. De er virkelig højt agtede, og de tjener virkelig, virkelig mange penge. Så det kan være en god idé at tage uddannelsen, som er hård, for at blive geisha. Det er den. Men man kan lave en rigtig god karriere bagefter, og det er der altså stadigvæk en del unge piger, som vælger at gøre. Det er et meget, meget, meget spændende emne, som vi kommer til at snakke meget mere om dernede. Og gearen i Kyoto er nok det bedste sted at være heldig at få øje på dem. Kyoto ligger nede i en dal med bjerge på tre sider. Ikke sådan Himalaya høje bjerge, men lave skovklædte bjerge på tre sider. Og når man bevæger sig op i de her bjerge, så er man altså lynhurtigt langt, langt væk fra storbyen.
Og en af dagene, der tager vi S-toget ud til endestationen. Man kører helt, simpelthen helt ud og står af ved et lille bitte trinbræt ude i en meget, meget smal dal. Og så går vi op til et tempel, der ligger op på toppen af bjerget. Og det er en rigtig fin gåtur. Jeg gjorde det selv for et års tid siden, da jeg var dernede. Og det var fantastisk at komme ind for Kyoto, hvor der bare er mennesker overalt. Kyoto er en stor by med 1,5 millioner indbyggere. Men der, hvor der er mennesker overalt, og så kommer man herud. Og jeg tror, på en formiddag, jeg tilbragte herude, der så jeg under 10 mennesker. Så man er bare helt væk fra det hele. Og det her, det er bare porten til templet. Og så snor stien sig ellers op ad bjergsiden, hvor der ligger den ene lille, fine, små helligdom efter den anden. Der står nogle rigtig flotte, gamle sædertræer. Der ligger små Shinto-templer, og så op på toppen, der ligger selve helligdommen, som vi selvfølgelig også kommer op og ser. Templet er måske ikke det flotteste i Kyoto, det er det ikke, men stemningen derude ved at gå op ad den her sti og komme op på toppen af det her bjerg, hvor der sandsynligvis ikke er nogen mennesker overhovedet, ud over også et par munke, det giver det en helt anden følelse end rigtig, rigtig mange af templerne inde i midtbyen. Og derfra, der kan vi faktisk fortsætte op over en lille bjergkam og så ned på den anden side. Nu lyder det som sådan en ekspedition, men det er det altså slet ikke. Det tager et par timer at gå den her tur, men jeg tager det ikke. Den kan godt være lidt stejl nogle steder, det er sådan en skovsti, man går på. Men de fleste, de vil altså fint kunne være med. Og ved at gøre det, ved at gå over bjergkammen og ned på den anden side, så kommer vi ned i en rigtig, rigtig hyggelig lille landsby, der ligger nede i nabodalen. Og der spiser vi frokost og nyder stemningen der. Og så går vi tilbage til toget og tager toget tilbage til Kyoto. Så det er en fantastisk udflugt, hvor vi ser en helt anden side af Kyoto, end det man oplever inde midt i byen. Vi kunne sagtens have brugt hele tiden i Kyoto, uden problemer overhovedet. Men vi skal lige have noget mere med os. Så vi forlader Kyoto, og så kører vi ud og ser noget helt nyt, som blev bygget her for ikke så frygtelig mange år siden. Det er et kunstmuseum, som er bygget ude i bjergene. Ligger, som I kan se her, det ligger ude i bjergene, og det er ret svært at komme til, vil jeg sige, med offentlige transportmidler. Så derfor er der ikke så mange, der finder derud. Men vi kører derud i bus. Vores egen bus selvfølgelig, kørte ud i bus, så er det nemt nok at komme igennem den her tunnel her, og så ligger det bare der med de her topmoderne bygninger, tegnet af en stjernearkitekt, ude i de her bjerge. Og det er faktisk, det er en religiøs sekt, der ejer det. Det hører vi meget mere om dernede også. Det er en religiøs sekt, der ejer det. Og de havde en leder af den her sekt havde en meget, meget stor kunstsamling, og en af hendes idéer, det var, at kunst er med til at gøre folk til bedre mennesker. Så hun ville gerne udstille den her kunstsamling, og det er det her museum er til. Og det er en meget, meget flot samling, der er derude. Men bygningerne og beliggenheden, det er en lige så stor del af oplevelsen. Så det tager vi ud og ser. Og så stopper vi faktisk også i en lille landsby på vejen, hvor man dyrker det her grønne te. Så ser vi te-markerne, og vi skal selvfølgelig også smage på det her grønne te. De elsker grønt te i Japan. Det er matcha, som det hedder. Og ikke kun som te. Jeg tror, det mest populære is i Japan, det er soft ice med grønt te-smag. Det vil de se over det hele. De går rundt med sådan nogle grønne soft ice. Man kan også få KitKat, kan I huske dem? De der chokolader, man kan få, dem kan du også få med grønt te-smag. Du kan få alt muligt med grønt te-smag. De elsker det. Men vi kan tage i hvert fald ud og se, der hvor man dyrker det her matcha-te. Og så fortsætter vi til Nara. Og Nara var den første permanente hovedstad i Japan. Det var hovedstad før Kyoto blev hovedstad. Det er vi altså tilbage i 700-tallet. Så det er rigtig, rigtig længe siden. Og i dag der er det bare en lille provinsby. Den er meget mindre end Kyoto. Men den har altså et fantastisk, velbevaret, gammel bydel med nogle af de smukkeste templer i Japan. Det her det er et af de største trætempler i verden, der ligger derinde. Og det hele det ligger i sådan en stor parkområde. Der er også et af de største trætempler i verden her. Der er også et af de ældste trætempler i verden. Det her tempel her, det er originalt. Det er over 1300 år gammelt. Så i over 1300 år har de her tempelbygninger og pagoden derovre for den sags skyld. De har altså modstået krige og ildebrand og jordskælv og alt muligt andet også. Og står der fuldstændig originale i dag. Det er ret fantastisk. Fordi de er bygget af træ, men også fordi de er bygget uden brug af søm. Det havde man ikke dengang, så det er de her træstykker, der er sat sammen. Og det har altså holdt i over 1300 år. En del folk, der tager til Nara, de gør det på en dagstur fra Kyoto. Og det kan man også gøre på vores store rundrejse, hvis man gerne vil herned. Der har man en fridag i Kyoto, og der kan man tage til Nara, hvis man har lyst til det, sammen med rejselederen. Men på den her tur her, der bruger vi faktisk noget mere tid. Vi har hele 3 nætter i Nara. Fordi at det er bare sådan en fantastisk, hyggelig by.
Og en af de sjove ting ved Nara, det er, at man jo så har god tid til at udforske både templerne, men også det her store parkanlæg, hvor templerne ligger inde midt i byen. Og der går hjorte frit omkring. Hjorte bliver anset som budbringer for guderne, og der er en legende om, at en af de vigtige Shinto-ånder, som holder til i Nara, kom ridende til området på ryggen af en hjort. Så derfor så hjorte er hellige, og de går fuldstændig tamme rundt i gaderne. Så vi vil se der, de vil meget gerne fodres, og det kan man selvfølgelig få lov til, hvis man har lyst til det. Men det er meget skægt, at de går rundt. Men også fordi vi har så god tid i Kyoto, nej ikke Kyoto, i Nara, både til at udfordre sammen selvfølgelig, men også på egen hånd, der er også god tid på egen hånd til at nyde byen. Den er nem at finde rundt i. Jamen så er der god tid til at gå rundt og nyde det her smukke, smukke historiske område herinde med masser af de her gamle stenlanterner. Der er nogle fantastiske museer, verdensklasse museer, hvis man er til det. Eller hvis man har mere lyst, find et hyggeligt lille tehus, sid der og nyde en kop te og se på folk, der går forbi. Det er en by, som det er ualmindeligt let at forelske sig i. Så man kan sagtens bruge et par dage i Nara. En af dagene i Nara, der tager vi på en tur ind til Osaka. For vi skal lige have det moderne med os. Og Osaka, det er fuldstændig lige så meget som Tokyo, det moderne Japan, for fuld udblæsning. Der er fuld gang i neonlyset, og Osaka er især kendt for sin gadeboder med mad, som man spiser rigtig godt. Hvis du spørger en japaner, hvad Osaka er kendt for, så vil de sige mad, langt de fleste af dem. Så vi spiser selvfølgelig også derinde. Vi ser alt det her neonlys. Vi tager op og ser borgen også. Osaka Castle er en af de vigtigste borge i Japan, sådan historisk set i hvert fald. Og vi tager også op i et meget futuristisk højhus og kigger ud over byen. Så man får også lige en fornemmelse af det moderne Japan. Men ellers så er der jo god tid i Nara. Så fra Nara, så tager vi videre sydpå ned til den halvø, der hedder Kihalvøen. Og nu kommer vi for alvor væk fra sådan de gængse rejseruter. Det er ikke et område, hvor der kommer ret mange i dag. Men sådan har det ikke altid været. Fordi det er et vildt område med skovklædte bjerge og små stier og små landsbyer osv. Men rundt omkring i de her bjerge, der ligger der et netværk af gamle pilgrimsruter. Det her, den hedder Kumano-Kodo-pilgrimsruten, og det er egentlig ikke sådan én pilgrimsrute, det er mere et netværk. Der er mange ruter sådan på kryds og tværs, der forbinder templer, der ligger spredt rundt i de her bjerge. Og det har været pilgrimsrute i omkring 1100 år, ved man med sikkerhed. Og havde sin storhedstid fra omkring 900 til omkring 1000 år siden, hvor mange kejser og adelsfolk også gik på de her pilgrimsruter. Senere blev det mere munkene, der gjorde. Og den dag i dag, så er der altså en utrolig rig klosterkultur dernede i de her bjerge her. Og det skal vi selvfølgelig ned og opleve og bruge et par dage på det. Vi vandrer af nogle af de gamle pilgrimsruter. Det er ikke lange vandreture. Den længste tur, vi har, det er 7 km, hvor vi går på sådan noget som det her. Men hvis ikke man har lyst til at vandre, så kan man altid tage bussen hen til templet. Man går hen til et tempel, det er det, det ligesom handler om. Og hvis ikke man har lyst til at vandre, så kan man tage bussen hen til templet og så bare vente på os der. Men vi skal selvfølgelig ud og prøve at gå af de her gamle pilgrimsruter, hvor der har gået kejser og samuraier osv. gennem de sidste 1100 år. Og så ser vi, ikke alle, men vi ser et par af de vigtigste templer, der ligger hernede i de her bjerge her. En af nætterne dernede, der sov vi faktisk op på et helligt buddhistisk bjerg, der hedder Koyasan, som opstod som klostersamfund helt tilbage i 800-tallet. Og sidenhen er der bare bygget et hav af kloster, der ligger omkring 60 templer deroppe. Og mange kirkegårde, eller ikke kirkegårde selvfølgelig, men begravelsespladser. Mange begravelsespladser deroppe. Og det er et rigtig, rigtig spændende område. Det er simpelthen et helligt bjerg, som man kommer op på, og så er der bare fyldt med templer og gamle begravelsespladser og fyldt med pilgrimme osv. Og vi overnatter derop. Mange af de her templer deroppe, de har små gæsthuse forbundet til templet til at tage imod pilgrimme. Ikke så meget til turister, for der kommer ikke ret mange turister derop, men primært til at tage imod pilgrimme, og så kan man overnatte der, og så kan man fortsætte vandringen næste dag. Og vi sover faktisk en af de her nætter op på Koyasan, op i et af de her gæsthuse. Det er lidt mere rustikt end de hoteller, vi bor på resten af turen, men oplevelsen af at sove op på et buddhistisk bjerg sammen med de her pilgrimme, det opvejer til fulde den manglende komfort den ene dag. Det er slet ikke så slemt. Men det er noget med futonmadrasser på gulvet og den slags. Det er lidt mere traditionelt, men det er en sjov oplevelse, og det gør, at vi har god tid til at opleve Koyasan, som bare er et helt fabelagtigt sted, gemt ind i de her bjerge her. En anden nat dernede, der sover vi
sover vi faktisk herude ved en, det er en varm kilde, eller det er en flod den her, men der er rigtig mange varme kilder, som løber ud i den her flod, som gør, at vandet det er varmt. Så der er rig mulighed for at komme ud og sidde i en varm kilde også, hvis man har lyst til det, og nyde naturen, efter man har været ude at gå. Og så tager vi herfra tilbage til lufthavnen i Osaka og flyver hjem. Så det er en lidt anderledes tur, den her. Jeg vil sige, hvor den første, det var mere de her højdepunkter, som de fleste forbinder med Japan. Så det her, det er meget fokuseret på det her område her. Og den er perfekt til folk, der måske har været i Japan før og har set Tokyo og Fuji osv. Men ellers alle, som har en stor interesse for især det traditionelle Japan, der det her, det er et fantastisk område med god tid undervejs. Og det er også rigtig dejligt. Det er 12 dage. Den her, så den er lidt kortere. Så det var to bud på, hvordan man kunne gøre det. Der er rigtig mange fantastiske ting at se i Japan. Hvornår skal man tage dig til? Jamen, man kan rejse til Japan hele året, men der er meget stor forskel på, hvordan vejret er der dernede. De to helt klart bedste tidspunkter, det er forår, det vil sige slut marts og april. Det er der, hvor kirsebærblomsterne de blomster. Det svinger lidt, hvornår de springer ud, men det er typisk i den sidste uge af marts. De begynder at springe ud i det område, som vi rejser i, altså Tokyo og Kyoto. Så slut marts og start april, det er et godt tidspunkt til dem. Men jeg vil sige, efteråret er altså mindst lige så spændende og lige så flot i Japan. Efterårsfarverne er helt forrygende. Det andet billede herovre, det er ude fra søen ude ved Fuji, som man også kommer ud, der hvor vi kommer ud at sejle. Og det er fantastisk smukke efterårsfarver. Man ser ikke bare her, men også nede i bjergene rundt omkring Kyoto. Og efteråret ligger noget senere, end det gør i Danmark. Det er faktisk sådan først hen i slutningen af oktober og starten af november, at man for alvor får de her efterårsfarver. Så oktober og november er også et rigtig godt tidspunkt at være i Japan. Og vejret er typisk lunt på det tidspunkt. Meget lunere, end vi forbinder med efterår herhjemme. Man kan sagtens, jeg har haft dage der i november, hvor jeg løb rundt i t-shirt og 25 grader, 22 grader. Det kan også godt have en 15 grader regnvejr, det kan det godt. Men vejret er typisk ret stabilt i efteråret, og det er et super godt tidspunkt at være der på. Så klar luft, flot efterårsfarver og typisk rigtig, rigtig fint vejr endda i oktober og november. Så det er også et virkelig godt tidspunkt at rejse på. Det var en hel masse information. Hvis I kunne tænke jer at se lidt mere om nogle af de her rejser her, så kan man gøre det ved at gå ind på vores hjemmeside. Måske skal jeg lige se, om jeg kan finde det her. Nu håber jeg, at I ser hjemmesiden. Det var godt. Nu skal I se her vores hjemmeside. Og hvis man vil ind og finde Japans rejserne, så kan man gå ind under rejser. Rejsmål selvfølgelig. Rejsmål. Asien. Og så ligger de her nedad. De forskellige lande i Asien. Her har vi så Japan. Og så kommer man ind på en landeside med lidt om Japan osv. osv. Og så har vi de to rejser hernede, så man kan klikke sig ind på den store rundrejse og Kyoto og Japans kulturelle hjerte. Og hvis man går herind, så står der både med datoer, der står noget med pris. Man kan klikke sig ind og læse om de forskellige rejseledere, som vi har. Vi har nogle fantastiske rejseledere til Japan, som alle har en virkelig, virkelig solid baggrund i Japan. Altså Jane for eksempel, som leder mange rejserne, er arkeolog og med speciale i japansk historie og har deltaget i udgravninger i Japan. Katrine Sato er japansk oprindelse, opvokset i Danmark og taler selvfølgelig perfekt dansk, men har også boet i Japan, både som barn og som voksen. Så hun har en meget personlig indgangsvinkel til Japan. Louis, som faktisk har arbejdet herude hos Victors farmor, også, han har boet i både Japan, han har boet i Tokyo, og han har også boet i Korea og har et stort kendskab til den region derude. Så der er man altså i virkelig, virkelig gode hænder. Og så kan I jo så læse lidt om rejserne herned, både hvad der er inkluderet og hvad man ser de forskellige dage her. I kan også prøve at lægge mærke til, at der er faktisk en del af rejserne, der har afrejst fra Billund. Det står herude. Hvis ikke der står noget herude, så er det fra København. Hvis I gerne vil hoppe over til en anden rejse, så behøver man ikke gå helt ud og starte forfra. Der kan I bare trykke på Japan her, og så er I tilbage på landsiden. Og så kan man klikke sig ind på den her og læse lidt mere om den. I kan også bruge søgefeltet op og simpelthen bare skrive Japan. Enter, og så har I søgeresultaterne her, hvor man bare kan klikke sig ind på rejsen der. Så
Der er masser af inspiration at hente derinde. Og jeg har snakket en masse, kan jeg se. Men lad os lige se, om der er et par spørgsmål her fra nogle af jer. Lad os lige se. Hvilket tidspunkt er det bedste at rejse til Japan? Jamen, det er forår og efterår. Det er marts-april, og det er oktober-november. Om sommeren, der er meget varmt, over 30 grader og rigtig høj luftfugtighed. Det regner en del om sommeren, og det er typisk grå himmel, så det er ikke det optimale tidspunkt at være der, synes jeg. Vinter er super flot, men der er hundekoldt. Altså, vi taler virkelig minusgrader. Vinden kommer direkte ind fra de mongolske stepper og Sibirien og bringer virkelig kolde temperaturer og masser af sne med. Er man til skisport derimod, så er det noget af det bedste, der findes i verden. Sneen er helt speciel, for netop fordi det er den der meget, meget tørre indlandsklima, der definerer Japan. Til trods for, at det er en ø, men det er fordi, det blæser ind fra Mongoliet og fra Sibirien. Så er der masser af sne, og det er helt rigtigt sne til skiløb. Kirsebærtræerne, jamen det er slut marts, start april. Ham, der har tegnet kunstmuseet, han hedder Pi. Det står der lidt mere om, hvis I går ind og kigger på... i dagsprogrammet, der står lidt mere om det. Det hedder Miho-museet der. Så er der også en, der spørger, hvor mange personer er der i en rejsegruppe? Vi har maks 20 på vores rejser, fordi at hvis grupperne bliver ret meget større end det, jamen så bliver det lidt svært at råbe folk op. Så vi synes, at 20 det er sådan et godt maks. Så typisk et sted mellem minimum 10 og maks 20 på de her ture her. Kører man med hurtigtog? Det gør man på den store rundrejse, der kører man med hurtigtog. Ikke på den anden, der kører vi ikke med hurtigtog der. Og kan man spise rå grøntsager? Det kan man godt. Hygiejnen er høj i Japan, og som sagt, kvaliteten er virkelig, virkelig høj. Tokyo har over 100.000 restauranter, og I kan godt forestille jer, med sådan et udbud, selvom der er mange mennesker, med sådan et udbud, hvis ikke man gør det godt, og hvis ikke man har god hygiejne, jamen så overlever man ikke. Så I kan roligt spise på restauranterne derovre. Det kan I sagtens gøre. Der er også en, der spørger, er der krav til påklædning? Nej, det er der egentlig ikke. Det er altså sådan alt for korte shorts og alt for korte nederdele osv. i templerne, det er ikke velset. Japanske voksne vil ikke selv gå i shorts. Det ser man meget, meget sjældent. De vil typisk gå i langbukser. De tolererer, at man gør det som turist, men ellers så almindelig påklædning. Japanerne klæder sig ofte ganske pænt og ret konservativt på. Så, men altså almindelig rejsetøj med et par lange bukser og en skjorte eller en polo eller en fleecetrøje, hvis det er koldt, hvis det er oppe i bjergene. Det er rigtig, rigtig fint. Men ellers er der ikke nogen krav til påklædning overhovedet. Og prisniveauet i Japan. Man siger, at det er rigtig dyrt derovre. Det har det været. Hvis man går tilbage til sådan slut 80'erne, hvor den japanske økonomi bare bullerede derudad, der var det virkelig dyrt i Japan. Og det er det også, hvis man sammenligner med Thailand og Burma og nogle af de andre lande i Sydøstasien. Men det er slet ikke så dyrt, som det har ry for at være. Der er nogle ting, der koster, altså hoteller, seværdigheder, bus og den slags, men det er jo inkluderet i prisen, det er inkluderet i rejsen. Det at være der er faktisk billigt, og også forbløffende billigt. Der er jo en del måltider inkluderet i pris, men der er også nogle stykker, som er på egen hånd, eller man kan gå ud og spise sammen med nogle af de andre, eller rejseledere, hvis man har lyst til det. Og det behøver ikke at koste alverden. Man kan spise godt billigere i Japan, end du kan i Danmark. Altså man spiser glimrende for 100 kroner, eller deromkring i Japan. Og seværdigheder, hvis man er ude på egen hånd, det er heller ikke, fordi det er så dyrt. Så jeg vil næsten sige, at det at være i Japan er faktisk billigere, end det er at rejse i Danmark eller i Italien, for den sags skyld. Altså vand, mad, seværdigheder, lokalbus, den slags ting, det er billigere end de fleste, de går rundt og tror. Så det er ikke fordi, man skal bruge en frygtelig masse penge derover, når man er der. Fordi næsten alt det meste er inkluderet i rejsen. Så der er afrejse for Billund. Er det så absolut eneste mulighed for afrejse i lufthavn? Nej, det er det ikke. Vi kan godt lave tilslutningsfly, og det gælder også, hvis man vil den anden vej. Hvis man er interesseret i en afgang, der er fra København, men helst vil flyve fra Billund, så ring til os. Så kigger vi på det. Så kan vi godt finde ud af et eller andet der. Hvor god er kvaliteten af sundhedsvæsenet derovre? Og kan man kommunikere på engelsk? Sundhedsvæsenet er rigtig godt, og moderne, og velfungerende. Også ude på landet, så det skal man ikke være nervøs for. Om de kan snakke engelsk? Nej, det er der ikke ret mange, der kan.
Engelskundervisning har de i skolen, men det er ikke det, man lægger mest vægt på, tydeligvis. Der er ikke ret mange, der taler engelsk. Men det er sagt ved at sige, at den unge generation, der bliver flere og flere, der bliver bedre til at snakke engelsk derovre, så det bliver nemmere og nemmere. Og de er også blevet meget bedre til at skilte på engelsk derovre. Det har de ikke altid været, men det er de blevet nu. Og nu viste jeg metrokortet for eksempel med japanske tegn. Det findes også i en engelsk udgave, og det skal vi nok få fat i derovre også. Så... Men det er faktisk ikke det store problem med sprog. Japanerne er vanvittigt hjælpsomme, og de vil gøre hvad som helst for at hjælpe. Så sprog er faktisk som regel ikke det helt store problem. Der er også mange, der har sådan nogle små elektroniske dimser, hvor de kan sige noget på japansk, og så oversætter den til hvilket som helst sprog, man nu engang har lyst til. Jeg har haft en chauffør derovre, for eksempel, som har sådan en. Og så siger han på japansk, hvad han vil sige deri, og så kommer det ud på dansk i den der dims der. Dem er der også mange, der løber rundt med. Så sprog er faktisk ikke det helt store problem. Så tror jeg ikke, vi når så frygtelig mange flere spørgsmål her, men hvis der er flere spørgsmål, så skriv dem endelig der. Og så i morgen, der sender vi en mail ud til jer alle sammen, hvor jeg svarer på de spørgsmål, jeg ikke har noget at svare på her nu. Der er også et link til YouTube, hvis I har lyst til at se det her webinar igen, eller nogle af de andre webinarer, der ligger derinde. Og så vil jeg jo sige, at nu går, er der ikke så lang tid, så kommer min kollega Vagn på og fortæller her om Rumænien og om Balkan. Det er her kl. 11. Så vi må nok hellere begynde at slutte nu, selvom jeg kunne snakke om Japan hele dagen, hvis jeg fik lov til det. Hvis I har lyst til at høre Vagn, og det bliver også rigtig spændende, han er en fantastisk fortæller, så gå ind på vores hjemmeside. Hvis I er tilmeldt, så har I jo fået et link til, hvordan I kommer derind. Men ellers gå ind på vores hjemmeside, gå op på inspiration, og så gå hen og vælg webinar derinde, så er der et link, hvor I kan... hvor I kan klikke jer på, og så kan I sagtens nå at følge med her. Det er her kl. 11. Og så var der jo et gavekort, lovede jeg at udlod her. Jeg har fået en seddel stukket i hånden her. Det er en computer, der har valgt det, så det er helt fuldstændig tilfældigt. Og den heldige vinder, det er Erik Leimann fra Midtjylland. Erik Leimann. Hvis du hører med, vil du så ikke lige give dig til kende, enten ved at skrive en besked herude i chatten, eller sende en mail til os på info@victorsfarmor.dk, eller ring til os her i løbet af dagen. Så laver vi et gavekort til dig. Så tror jeg bare, jeg vil sige tusind tak for i dag, og husk kl. 11 går Vagn på og fortæller om Balkan og Rumænien. Og senere på måneden, der kommer vi til at lave nogle flere webinarer. Der bliver noget om Costa Rica, der bliver noget om Sri Lanka, der bliver noget om Galapagos, og der bliver noget om vandreture. Vi har fået rigtig mange spændende vandreture på programmet her på det sidste. Så datoen er ikke helt fastlagt, men den bliver sendt ud med nyhedsbrevet, og bliver selvfølgelig også vist her på hjemmesiden. Så hvis I følger lidt med der, eller får vores nyhedsbrev, så skal I nok få at vide, hvornår det kommer. Så tusind tak, fordi I lyttede med, og ha' en rigtig god dag, og hvis I har nogle spørgsmål til Japan, så ring endelig herind. Kan I have det godt? Hej hej.